Velkommen til Fuck. Den tog lige lidt tid der. Så jeg prøver lige igen. Velkommen til Andreas og Victor på Spileventyr. Ja. Del 2. Boxset. 2play. Fortsættelsen. Sådan set del 1 og fortsættelse. Del 2 ja, og fortsættelse. Ja. Jeg glemte lige, hvad en anden video også. Ja. Du glemmer så meget. Nå, men når vi trykker på P, ikke? Så starter vi krigen igen. Så skal vi ikke tælle noget? Jo. 3, 7, 1. Nu! Så skal jeg lige klikke på den. Så rammer du ikke knappen. Sådan. Det gik lidt ikke. Det gik helt ikke som planlagt der. Og der er et Bombe. clusterbomb. Nej, jeg har ikke fået clusterbomb endnu. Egentlig. Kæft, men det er jo utfatteligt så dårligt, vi er blevet. Det lægger lige sådan lidt i start, har vi fundet ud af. Du er tæt på. Det lægger. Lægger lige lidt nu. Au, Sådan. Det skal bare lige tage lidt tid at loade det, så. Jeg blev sgu da ramt af en granat. Det skal bare lige tage lidt tid at loade det. Lidt tid. Jamen, det skal bare lige. I kan klare det. I kan leve med det. Det kan vi i hvert fald. Ja. Og hvis vi kan, så kan I også. Ja, næsten. Det er nemlig rigtigt. Hvor skal skylden sjukke? De har lyst. Au, Fuck, den skader meget egentlig. Ja, den dræber sådan en zombie på et skud. Ja. Du rammer. Hvilket vi aldrig gør næsten. Rammer hele røven til. Nej. De kommer på en eller anden side. Ja, granater. Okay, det er godt. Musik. Okay, hvorfor kan det være, at den lægger lige pludselig meget mere? Det er sådan mærkeligt. Okay, BOOM! Men vi kan være... Okay, nu hjælper det. Nu lægger det ikke så meget mere. Jeg skyder dem. Nu lægger det næsten ikke mere. Og så til mig der. Du der. Nå ja, vi har helt glemt at fortælle, hvem vi er. Jeg er Bambo. Og jeg er Gert. Bird, det mener vist. Ham der er soldaten, og jeg er ham ninjaen der. Der ligner Rainbow, ikke? Og jeg er andre, der skal skyde af. Bang. Ja. Og ham, der skal skyde af, det er Victor, og det er mig, Andreas. Ja, nemlig. Drikkepause. Jeg har sgu ikke mere i min cola, du. Om det har jeg. Jeg drikker meget langsomt. Jeg kan godt høre. Vil du have den, hva'? Men du får den ikke. Nej tak, jeg tror også, jeg springer over. Hvis på, de har våben, zombierne. Deres hænder er farlige. Prøv at se, det er sjovt at lege med zombierne. Slå mig. Wow, det lægger nu. Slå mig. Du kan ikke ramme mig. Okay, der ramte de mig. Jeg er grin med babyer. Ja, det ligner faktisk lidt babyer. Det der. Det er til gården efter. Dårligt ramt. Kom så. Oh yeah. Kom så. Du rammer ikke, hvad? Du rammer sgu da dårligt. Der blev jeg ramt. Det var det Stod og skød i væggen. Fake. Hvor det lægger nu. Jeg lægger lige sådan lidt en gang. Lidt. Nej! Lækker. Jeg vil kaste engerne. Hvorfor bliver de ved med at lægge så sygt? Måske fordi det trænger til at blive lagt ud på YouTube. Det kan jeg også godt forstå. Jeg var dem! De skyder med guldkorn. Jeg skulle da en boss, der prøver at nakke mig. Jamen, jeg blev også skudt af guldkorn efter mig. Det gør jeg fandme nemme også. Fandt sig ned med os. Victor, ja. Overlev. Okay, det bliver ikke så lang fortællelse. Jo, det gør. Jeg overlever dig nu. Ja, okay. Ja, Victor, jeg offrer mig. Så rammer du ikke et skid. Nej, men det er fordi, den ikke kan skyde så langt. Prøv at se, jeg kan ikke gå. Nej! Ja, hold op. Skyd. Kan han ikke skyde sin egen ven? Oh yeah. Så skal vi få dem. Du skal være med, hvis du render ind foran, så jeg slår dig i batterne. Sådan. Okay. Mine kasser. For i helvede, Ben. Har nogle store batterier. Nu har nogle små batterier. Jeg laver sådan set nogle gange lidt om på mit stemme, som I kan høre. Det gør jeg også. Jeg laver tit om på min stemme. For helvede. Nej, nu har jeg lavet om på min stemme. Nu lyder jeg, som jeg rigtig gør. Okay.
Seriøst. Okay, vi sætter den lige på pause, jeg skal lige drikke. 5 minutter er der gået. Ja, og nu kan I kigge på pause, er det ikke hyggeligt? Jeg vil sådan set se, hvor langt vi nåede. Mm. Vi er sådan set ikke nået sådan helt vildt langt endnu. Nej, Jeg ved vi ikke, er lidt langsomme i dag. Jeg ved ikke, vi burde få det samme point ud af det, men åbenbart ikke. Skal deles på Facebook. Det er sådan en sang, vi har lavet. Au, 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 au! Victor, pas på, den skyder med guldkorn! for helvede, mand. Det var fandme mærkeligt. Det er så sjovt, de danser nærmest, når de bliver ramt. Ja, det er De danser bare helt vildt. Jeg er krig med babyer. Der er krig med mongol, der skyder med guldkorn. Guldkorn! Guldkorn! Og nu begynder du får det til lag. Du får det lagflip igen. For helvede, mand. Det skal sgu da hårdt, mand. Jeg fik leaf. Jeg fik leaf op. Lige fe op. Lige fe op. Lige fe ud. Og vi kan da stå ret langt. Oj. Okay, så jeg tror, det bliver til en fortsættelse. Jamen, det er ujævligt fedt. Yeah. Okay, skal vi sætte nogle walls? Jeg har fået en god idé. Vi sætter walls op, ikke? Og så er det, når man lige kommer igennem wallsene, så springer vi dem i luften. Han må ikke smadre vores walls nu. Okay, bare... Au! Han rammer mine walls! Au! Han rammer mig. Oh shit, ud! Du rammer dine egne venner, hva'? Tak. Jeg flimrer hele tiden. For helvede, mand. Den der... Au, han kan ramme! Hvor mærkeligt. Ja, han skal... Jeg skiller ham herfra. Det er fandme nogle hårde guldkorn. Oh no. Au. Han ownede ikke. Så skyder jeg ham lige ud af felt. Guldkorn. Du kan ikke ramme med dem. Sådan. Bang. Min. Yes, jeg fik balls. Yes, jeg har også fået balls. Prøv at se, Victor. Så jeg lige. Lige snart springer væggen, så springer han også ud. Kæft, jeg er dobbeltbæret. Sådan. Skal jeg også lige lægge lidt? Ja. Jeg håber ikke, de ser bange det her. Ja, det er derfor, jeg sætter walls for. Så er vi sikre på. Så sætter du barrels! Ja, så Jeg troede, du ville sætte walls. det også lige være lidt. Jamen, jeg har hørt forkert. Det er min. Okay, der kassen. er allerede næsten gået 10 minutter. Nej, du skyder ikke. Der er allerede næsten gået 10 minutter. Jeg synes, det er helt vildt, og vi kommer bare ikke så langt. Så er det nu wallsen for. Og så får jeg derhen. Sådan. Det blev nej. Ja, skyd! Og så skal jeg bare ikke en skid. Hvor blev alle væggene af? Væggene blev bare sådan totalt bumpet. Hapse. Barrels krig. Kan jeg vide, hvis... Wow! Okay. Jeg fik en zombie med det. Med 20 barrels fik jeg en zombie. Wow! Og ja, du tager dig ham, bossen. Hvis du tager dig ham, så tager jeg ham her. Jeg regner dig med. Du er omringet. Yes, du fik ham. Okay, så tager jeg mig ham her. Pas på, du tager ham. Sådan. Fuck, vi vil. Vi er helt fantastiske der. Jeg bruger bare ren pistol, så gemmer jeg mit skud til den der. Nu har man forskel så i munden, så det gør jeg bare. Okay, så er videoen ved at være slut, og der er slet ikke sket noget, så vi vil sige, husk at se vores andre videoer, og give dem thumbs up, ispandekager op, og alt det man kan give for at vise, at den er god. Og så vis den til alle jeres venner, det vil også være dejligt, for at vi kan blive lidt mere kendte. Så ja, og vi vil slutte af med at skyde nogle zombier ligesom sidst. Og når vi rammer den sidste zombie, og der er spænding, og der er spænding, og der er spænding, 9, og der er spænding, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2,